Hej, Kim her. Så er jeg startet på den lille hjørnehylde, som jeg snakkede om i den tidligere video, at jeg vil lave. Der er lige den lille detalje. Ham kameramanden der, han sover jo. Ja, kameramanden, det er mig. Jeg har startet på projektet, og jeg har skåret en pind sådan lidt groft til. Jeg glemte at trykke på knappen på kameraet, eller rettere sagt, jeg troede, at kameraet det optog, men det gjorde det så ikke. Så nu vil jeg så vise jer, hvor jeg er kommet til, og så fortsætter vi bare, som om ingenting er sket. Men lad os kigge på det. Ja, det er så der, jeg er kommet til. Jeg har taget en pind og lige brugt min slæde her til lige at skære et stykke af. Og så har jeg valgt at gøre det sådan her. Det er jo så den lille hjørnehylde. Vi målte op, at hylden skulle minimum være 18 cm. Og som den er lige nu, der er den 19, så... Nej, den er 19,5. Så det skal nok gå. Sagen er den, at jeg har valgt at gøre det sådan her. Fordi når så du kigger ind på hylden, så er der endetræ hele vejen rundt på kanten. Ikke, du kommer jo ikke til at se den her. Den kommer til at være op mod skab, så den her op mod en væg. Så det, der skal gøres nu, det er, at jeg skal besøge min ven, og så skal jeg pulle den her op imod skabet, og så skal jeg se efter, om væggen den gør sådan, eller den gør sådan. Fordi der er en rimelig god chance for, at den er ikke 90 grader. Ikke. Den her, den er 90 grader, men det er ikke sandsynligt. Det er meget mere sandsynligt, at væggen og skabet ikke står 90 grader over for hinanden. Og når det her det så er færdigt med at få det skåret ud, så skal jeg tage overfræseren, og så skærer jeg simpelthen en tapning ned i her, og så sætter en stykke på. Nej, jeg skærer faktisk et stykke af og sætter en tapning på. Og så må vi se efter, hvordan det kommer til at blive, om det kommer til at virke. Det håber vi. Så, men det her jeg er kommet til nu.